Han älskar kryssningsfartyg. 2 gånger har Morten Spove kryssat med den här bjässen i Karibien. Du kommer ud og ser en ny havn næsten hver dag. Nye steder, hvor du kan gå rundt i byen, så har du sådan 7-8 timer i byen, og så kan du gå og se, hvad den nu har at tilbyde. Så har du normalvis nogle dage på havet, hvor du kan nyde alt, hvad skibet har at tilbyde. Så det er sådan en dejlig blanding af at se noget, og så bare ligge og slappe af og lave ingenting. Morten Spove var självklart på plats vid Oceankaj 332 i Köpenhamn när Independence of the Seas la till på tisdagen. Det är det största passagerarfartyg som någonsin varit i Öresund och i Köpenhamn. Paret Kist är från Plymouth på den engelska sydkusten och de är 2 passagerarna på den här turen från Southampton till Köpenhamn via Oslo. It's comfortable. You can't feel the waves. It's full of entertainment. Everybody on here is really friendly, aren't they? And it seems very popular. People, there are people who've been on this ship so many times and keep coming back because they find it such a great ship to be on. Och Morten, ja, han ska snart ut på kryssning igen. Jeg skal afsted her igen i midten af august, skal jeg afsted med Oasis igen i Karibien og se solformørkelse. Så det glæder jeg mig også utrolig meget til.